helt unikt for en klub i Danmark. Så et stort brand, og det skal vi virkelig værne om. Og når jeg siger vi, så er det fordi, at jeg vil rigtig gerne være med til den rejse, vi nu skal begynde. Jeg har så ansvaret for det sportslige, og det er det, vi skal ud til i dag. Ikke at det hele står og falder med, at vi vinder 7-0 i dag. Men der kan vi også gøre det. Men præstationen vil jeg gerne have, at I har fokus på, fordi det er det allervigtigste. Hvor godt ser vi ud, når vi presser? Hvor godt ser vi ud, når vi spiller med bolden? Det er det, der er vigtigt i dag. Come on.
FC Sydvest udligner til 1-1, målscore nummer 20, Morten Hansen. Det var første kamp i år. Hvordan oplever du den kamp? Ja, men det er en premierekamp, som vi havde forudsagt før. Den bliver meget, det er mange dueller, ikke? Fordi kampen med banen ikke er så god. Så mange dueller og anden bold og sådan nogle ting. Så en svær kamp, synes jeg, som vi har styr på, synes jeg. Især i anden halvleg, hvor vi får trykket med bunden, også for scoret. Så alt i alt en fin kamp, men selvfølgelig er vi skuffet over, at vi ikke vinder, det er klart. Ja, hvordan var banen at spille? Ja, men overraskende god, synes jeg. Den var godt nok lidt tung, men det er klart. Det har regnet de sidste par dage, så... Men ellers var den fin. Du lavede et rigtig flot mål. Kan du fortælle lidt om det? Ja, men jeg tror da, at en dødbold, som så lander ud til mig ude foran feltet, så tænker jeg ikke så meget, så knalder jeg bare til den, og så ryger den op i nettet. Så det var dejligt at få scoret i den første kamp. Ja, og hvad, du ser lidt skuffet. Altså en tung skuffet stemning derinde, eller er det okay, at man er nu er man i gang, eller? Nej, jeg vil sige, at vi er skuffet. Vi er rigtig skuffet. Det er et hold, vi skal slå, det er Sydvest. Og det ved Gud også godt. Man kan ikke... Altså, de scorer et mål i sidste minut, og det er svært at gardere sig mod. Men vi skulle have lukket dem meget, meget før, og så kommer vi slet ikke ud i det her. Så vi er skuffet derinde. Det,